Nordic Golfers og Avio Danmark er jo mediepartner, og vi har været hernede til Danish Championship nede på Lybker Golf Resort og lavet en masse reportager på de golfbaner, der har valgt at tage med hernede på vores stand. Hvis du sidder som golfbane og golfklub og gerne vil profileres, så prøv at tage fat i Nordic Golfers, for vi har nogle helt specielle pakker, der bringer dit budskab ud til de mange golfgæster, som vi har i Norden. Vi glæder os til at høre fra dig.